Det her er Snestorm, en julekalender på 24 afsnit af Martha Skov. Det er så 9. december i dag. Åh, kom nu. Kan vi ikke bare prøve? Majas stemme rungede i grotten og så bedende på Lopis foran hende. Den hvide hund stod i al sin pragt og nød solen, der kom ind gennem hullet i loftet. Maja stønnede. Nu ignorerer du mig, spurgte hun frustreret og trampede hen i den anden ende af grotten med et irriteret støv. Der lænede hun sig op ad en kold væg med krydset arme og et surt blik mod Lopis. Den hvide hund rullede rundt i solstrålen og bjeffede glad over varmen. Men så gled en sky for solen, og Maja smilede for sig selv. Nu ville han da stoppe og lytte til, hvad hun sagde, smilede før til jorden. Lopis lovrede endnu mere med halen og sprang rundt ved det lille hul. Maja knep øjnene sammen. Var det sneen, der dalede langsomt ind, som Lopis var så glad for? Til sidst sukkede hun, gik over til Lopis og klappede den på hovedet med et smil. De ravgule øjne så op på hende, og han slikkede hendes hånd. Hele dagen havde Maja prøvet på at overtale Lopis til at være et skammel, så hun kunne komme ud. Men han nægtede. Måske var det ordet skammel, men samtidig kunne hun jo ikke tage Lopis med. Hvis hun nu kravlede ud og ned til grotteåbningen, ville det så være lettere at lave et hul i snevæggen? Maja grublede over det spørgsmål, og så kom et nyt. Ville hun kunne sidde på Lopis? Hundens ryg gik helt op til hendes skulder, så den var i hvert fald høj nok, og den så ret stærk ud. Lopis, vil jeg kunne ride på dig? Spørgsmålet kom ud, før hun fik tænkt sig om. Lopis dansede op. Han så træt på hende og gik videre. Maja småløb efter ham. Nå, det måtte vel være et nej. Da de kom tilbage til grænsingen lige ved grotteåbningen, og Maja selv... De kom tilbage til grænsingen lige ved grotteåbningen, og Maja sendte et træt blik til snevæggen. Efter Lopis åbenbart var dumpet ned gennem loftet, kunne de da trække vejret, men det var stadig rigtig koldt. Majas fingre var konstant kolde, og kun når hun stak dem ind i Lopis lange pels, blev de varme. Maja lagde hovedet tilbage mod væggen og stønnede. Hvor lang tid havde hun været derinde? Det føltes som år. Nej, måske kun måneder. I hvert fald rigtig mange dage. Imens Maja gik alle dagene igennem i hovedet, travede Lopis rundt ved snevæggen. Giv nu op, sagde Maja træt. Den væg er hård som sne. Sten. Men hendes ord satte ikke en stopper for Lopis traverier. Han snøftede og krassede i væggen. Han krassede hurtigere og hurtigere og hårdere. Med et sprang han tilbage og blottede tænderne med en knorren. Maja kom hurtigt på benene. Hvad er der, Lo? Hun kunne ikke fuldføre sætningen, da hun så, hvad der var noget igennem den stenhårde væg. En hånd. I et spring var hun hen ved snevæggen og greb fat om den. Hånden greb fat om hendes i et krampetag. Det første, der slog Maja, var kontrasten imellem deres hud. Majas blege hud mod den mørke hånds. Huden var brun og med aftegninger, lidt som bark på et træ. Uden at tænke sig om, satte Maja en fod mod snevæggen og skubbede frem. Hun hev og sled i hånden, for håndledet pludselig gled igennem. Hun hev hurtigt arm igennem, og pludselig kom der et hoved. Det var dækket med grønt hår, der var pyntet med hvid sne. Resten af huden havde også de lange aftegninger, som bark. Drengen slog øjnene op, og nogle lysegrønne øjne så på Maja. Øjnene vækkede en stor nysgerrighed i Maja. Hun kunne ikke huske, at hun nogensinde havde set så grønne øjne. Han stirrede fortryllet på hende, som om han ikke kunne tro sine egne øjne. Drengen blinkede og huskede Maja på, hvor de var. Åh, det må du undskylde, udbrød hun og hev resten af drengen ind i grotten. Der stod han med den hvide snevæg i baggrunden. Han var klædt i nogle bukser lavet af træ og spark og en bluse af grønne blade. Ligesom Majas var ærmerne korte. Hans fingre var bundet ind i små bandager, så man næsten ikke kunne se hans mørke hud. Han sagde ingenting, men stirrede på Maja. Lopis snærrede og viste tænder. Han sneg sig langsomt tættere på drengen, der først opdagede dem der. Han spærrede øjnene op, slog munden sammen og maste sig op af snevæggen. Maja så irriteret på hunden og tog godt fat i dens pels. Han vendte sig op og bjeffede af Maja. Nej, Lopis, kan du så opføre dig ordentligt, råbte hun og tog fat med begge hænder, for at Lopis ikke sprang på drengen. Maja sendte et undskyldende smil til drengen, der stirrede rædselsslagen på hundens spidse tænder. Da hun endelig fik Lopis og drengen til at slappe af, rækte hun hånden frem, ligesom Allian havde gjort med hende. Jeg hedder Maja. Hvad hedder du? Hun gik ud fra, at hun lige skulle vente til, at drengen var faldet til ro, før hun fortalte om hendes manglende hukommelse. Drengen så i lang tid på hendes hånd, uden at sige noget. Jeg hedder Reiji, sagde han og tog hendes hånd. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.